Dronning Margrethe skal i dag kl. 14.50 ud og besøge Fabhouse-projektet, som holder til ved Maglemøl Papirfabrik på Næstved Havn. Og vi tager ud for at se nærmere på projektet. Vi står herude ved Fabhouse på Næstved Havn. Og her skal vi så spørge Rasmus om ideen bag Fabhouse og hvad det består af. Altså, I burde spørge Peter, fordi det er ham, der har ideen til Fabhouse. Men der er tre hovedideer hernede på havnen. Det ene, det er FabLab. Det er en bevægelse, der udspringer af MIT i USA, stort universitet, som er tanken om at have et åbent værksted med digitale maskiner. Den anden idé er Fabhouse. Det er et eksempel på, hvad man kan lave i sådan et værksted. Ganske vist et kæmpestort eksempel, for man kan også lave meget mindre ting nede i sådan en objektskala. Ikke? Den sidste ting, som jeg står for, det er et skoleprojekt, der hedder FabSchool, som er forløb med ungdomsuddannelser, gymnasier, teknisk skole, handelsskole, hvor de kommer ind og har en dag i Fabhouse eller FabLab, og har en innovationsproces og prøver at lave ting på maskinerne. Yes. Så altså, hvad skal man sige, den konkrete idé bag det her hus, altså, der er nogle inspirationskilder, blandt andet en arkitektskole i Barcelona osv., men så er det ellers Morten, der har tænkt, hvad er det vildt, man kan lave på de her maskiner. Så det er ren kreativ idé. Yes. Tak skal du have. Jeg står her med Anders, som skal forklare om en af de maskiner, som de har brugt. Det her, det er en af vores maskiner, vi har her hos FabLab, som er en 3D-printer, og som kan lave små objekter printet i plastik. Det her er en model af en lille vase, og vi har også en lille model af selve Fabhouse, som står udenfor. Og en af de andre maskiner, vi har, er fræseren, som står herovre, som er en fireakslet fræser, som kan lave forskellige elementer. Lige nu kører den på ved at lave en marguerite, som vi skal bruge, når dronningen kommer. Og en anden ting, som bliver lavet, er sådan en hoved som det her, som vi har lavet i samarbejde med en klasse nede fra Selvfag, yes, som var forbi til et skoleprojekt, som er et hoved til en legeplads. Så skal Rasmus her så forklare om en af de andre printere. Ja, det her, det er en stor CNC-maskine. I kan se, det hele er mega svinskande. Og det er fordi, at i weekenden, der har Morten brugt den her, det er en CNC-fræser, så den skærer ting ud på en plade, eller en plade, ikke? Her ligger nogle rester fra det. Ja. I weekenden har Morten brugt den her til at lave alle de borde, der står ude i hallen om bagved. Det kan I prøve at se. Det er borde over til huset. Men udover det, så har den også lavet alle de hundredvis af unikke elementer, som er blevet taget sammen og blevet til huset derude. Det vil sige, både nogle store spærrestykker, der står sådan her, og så den udvendige beklædning. Inden under det sorte gummi, der er sådan noget OSB-plade. Lige derude, der ligger en kæmpe affaldsstykke OSB-træ, som er blevet, det er rester fra selve facaden. Så der har man fræst primært trekanter ud og sat sammen. Ikke? På den indvendige side af huset, der er der sådan fibergips, eller papirgipsmateriale, som også blev fræst på den her. Så I kan godt se, at sponshuset ser en lille smule brugt ud, fordi der er simpelthen kørt vildt meget plade igennem herinde. Ja. Så det her, det er den, hvis man skal bygge større ting, så tager man over på den her CNC-maskine. Yes, tak skal du have.